Forfra. Jeg kan godt sige op til at bruge den der røde. Ja, ikke også? Den lyser hele tiden. Ikke godt? Så når jeg siger, lige hvis vi kan optage, den der highlights. Hvad er det for noget Jo. rødt lys, jeg så får i hovedet? Spørg mig selv. Hvad er det så for noget rødt, jeg får i hovedet? Det er sgu lige pludselig. Broken inside. Det er ikke rygerlunger. Nej, det er rygerlunger her, og det er mandestemme her. Det gør det ikke, hvordan jeg gør. Kan nok, mand. Det er når man sluger, så gør den lige sådan her. Der er noget, der kommer ned, men så kommer det op. Det. Så har jeg så tænkt over, hvis man så brækker, så gør den så sådan her. Så kommer det ned op, kommer den så ned. Så bare den går ind. Ja, det er der Samsung. Den her. Ja. Kan du ikke finde et ordentligt navn? Nej, det er Hvad er dit navn? Samson? Nej, den hedder SGH-Z152. Det er det, man kalder en nørd. What's up, nerd? Men det er ikke. Hvis man så tager tallene og bum. Og det er jo meget spændende, fordi... Ja. Fordi hvis man så siger det offentligt, så får man tæsk. Og det er sjovt på video. Lad mig lige demonstrere. Det er noget smart. smart ass. Og så bliver man så nødt til at banke hende med støvsugerrør. Men det har vi så ikke, det har vi så ikke tilgængeligt lige nu. Så man må bruge hænderne. Au! Stik den ind i munden. Nej. Hvor er dumme, mand. Fuck, du slår hårdt. Ja. Prøv at mærk! Nej, tak. Den gider vi sgu da ikke høre. Nej. Det er tysk. Kan jeg godt lide tysk? Nej. Jo, den er en god sang. Nå. Ich will. Eller Jeg du. kan ikke lide Nej, tysk det er... musik. Ja, det er ich Det will. stinker. Det tror jeg. Nej, det er Sonne. Nej, det er Bang Bang. Ja, ja. Ja, det er den der... Ich brach so wird, er steht som kalt. Michael, der vil det sige sang. Er steht som kalt. Jeg kan ikke lide tysk musik. Og spiller for børn.